man skal se den her film velvidende, at der er konstant en af os, der har diarré. Ja. Jeg har en forretningsmulighed. Det er det kinesiske marked. Det er boomer. Er det Kina, ja? Ja. Så jeg er i gang med at lave et hundeopdræt fra Sankt Bernhards hund. Jeg kalder den Vestens Panda. Man skal helst ikke blive opdaget af de kinesiske myndigheder, når man laver en film uden deres tilladelse. Så derfor så havde vi ret kort tid til at få vores optagelser i kassen, når vi var ude on location. Der går ikke så lang tid, så er myndighederne i Kina udmærket klar over, at der er nogle, ja ikke optøjer, men altså at der foregår noget på gaden. Hvis der lige pludselig kommer gående to hvide mennesker med en ordentlig Sankt Bernhards hund. Og, det lyder som en eufemisme for noget. Hold kæft, ordentlig Sankt Bernhards hund. Og en fotograf. Så det får de hurtigt nys om, også fordi de er så utrolig aktive på det kinesiske Facebook Weibo. Så derfor så arbejder vi under massiv tidspres. Og under konstant frygt for at blive opdaget i vores foretagende. Og udsigten til at skulle overnatte i detentionen i kinesisk fængsel. Hvilket resulterede i en konstant diarré. Ja, ja. Det man skal se den her film velvidende, at der er konstant er en af os, der har diarré. Ja. Ja, det er jo i hvert fald en god info at have med, tænker jeg. Ja, kan man også nogle gange kan man se det sådan, hvis man kigger meget godt efter, ja. Så kan man se sådan lige sådan en twitch i øjet. Det er, når diarréen kommer. Ja. Den angst, ja. Den grundangst, der kan være. Jeg kan faktisk se, der er en scene, hvor jeg er out of character. Jeg vil ikke sige, hvor det er. Men, men jeg kan se på mig selv, at det er det, fordi jeg tænker så meget på, hvad der sker med min mave. Jeg var simpelthen meget bange for. Kan du se det? Ved du, hvor det er? Nej. Nej. Det ved jeg faktisk ikke, hvor det er. Nu skal vi jo se filmen senere. Kan du måske give et hint? Nej. Er det rigtigt? Skal jeg gætte det? Jeg tror faktisk godt, du kan se det. Er det blækket? Er det diarré blækket? Jeg går sådan lidt rundt om mig selv. I sådan okay. Ja. Nu når du også givet videre, så kan folk jo også se det. Det er sådan en lille easter egg. Ja. Prøv at høre, det er en forretning, det her. Det er ikke en eller anden horehus. Nej, vi skal også have det sjovt. De sidder på hook, når de skider. Ja, altså de har jo det, der hedder The Chinese Squad. Som alle kinesere kan, selv 100-årige mennesker, kan jo, når de slapper af, der er ikke nogen bænke. Vanvid. Og det er, man kan prøve det derhjemme. Altså, hvis man skal lave et rigtigt Chinese squat, så skal man kunne sidde på hook, men hvor hele fodsålen altså, er i kontakt med gulvet. Ja. Det er ikke noget med at stå på tæer. Og der kan, altså, på den måde, hvis vi skal vente på bussen i 2 timer, så sætter de sig sådan der. Ja. Og så slapper de af på den måde, der. Og det er jo så altså meget, meget upraktisk, hvis man ikke kan The Chinese Squad. Fordi man kan ikke rigtig benytte deres toiletter, hvis man ikke kan det. Ja, man kan godt, men det er ikke sjovt. Nej, men som jeg var i hvert fald nødt til at smide alt tøjet. når jeg skulle ja, jeg tog også bukserne af. Ja, altså det var sådan, jeg var altså, det ene ben ud af buksen, og så over til siden. Det var det, jeg gjorde. Nej, men jeg tog dem helt af, og så hang jeg dem på en krog. Og så vimsede du sådan lidt rundt derinde og hang dem op, og tog de kravat af og afsprittede. Ja, ja. Men altså, Kina er et svært land at være i, når man har diarré. Men det er, ja, altså fordi man kan sige meget, det er jo meget sundt at gå på toilettet på den måde. Det er et eller andet med, at det simpelthen, man tømmer sin tarm bedre, når man sidder på den måde. Men det er meget svært at læse avis samtidig. Men det er meget svært at læse avis samtidig, fordi man ikke kan slappe af på den måde. Plus, at hvis man har diarré, er det ikke en god måde at gå på toiletter på. Og vi var jo i Sichuan-provinsen, som er kendt for sit meget krydret. Det er det stærkeste køkken i hele Kina. Ja. Og de er meget, meget glade for helt afsindigt stærke chilier. Ja. Ja. Så det gør jo ikke situationen bedre som sådan. No, don't let the dogs out. Nu kom det til meget at handle om afføring. Ja, det kom lidt afføring. Ja, det er svært at tage til Kina og få det til at handle om andet.